Menneskedyret. Menneskedyret. Konstant projicerer du dig ud igennem milliarder af spejle. De spejle foran dine 5 sanser, som neuronerne holder op. Små bitte neuroner i din hjerne. Verden er faktisk et holografisk kabinet. Automatisk løber du rundt efter spejlene. I det, vi nogle gange kan blive enige om, er virkeligheden. Og menneskedyret, det ved, hvad det vil have. Det kigger rundt og vil have. Det vil have det hele. Det vil have hver enkelt spejl. Det vil have det hele i et vandskabt virvar af vanvid. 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 Hvad der næsten sker med den krop, så prøver vi at lappe det. Og det synes jeg også er fint. Og man kan faktisk leve med utrolig mange lidelser, blot tanken er fri. Jeg har det meget svært med den. Altså, det er jo kroppens forfald. Og så er det den måde, som vi mennesker, vi prøver at lappe os ind, altså et nyt knæ, en ny hofte, nogle nye bryster, lidt botox-indsprøjtninger og så videre. Vi prøver hele tiden i vores forfængelighed at holde os, holde os smukke og unge og attraktive. Men her der ser man helt uforfalsket en krops forfald. Og den er så forfalden nu her, så den bliver altså holdt sammen med søm og skruer og mange andre ting. Og det kan man faktisk have et udmærket liv med. Men det vigtige er, at tanken stadigvæk holdes fri. Og at den simpelthen, at den, jeg ved sgu ikke, at tanken er fri, hold tanken fri hele livet igennem, også selvom man er ved at gå i opløsning.
Og det er jeg jo selv snart ved. Jeg kan jo selv mærke, at jeg begynder også snart at skal have lidt søm i knæet og så videre. Og det er fordi, jeg har brugt min krop til alt muligt igennem livet. Jeg har ikke sparet den. Den er sgu til at bruge, ikke? Altså, så kan man da være nem ved den. Man skal da også være sød ved sin krop og give den det, den skal have. Men den skal ikke bestemme det hele. Jeg vil ikke have noget botox i læberne, men jeg vil godt have et søm i knæet, så jeg kan gå, hvis jeg ikke kan gå. Så ja. Jeg har som ikke så meget mere at sige til den, men det er meget spændende at høre, hvad andre mennesker, der er mange, der har sagt nogle helt andre ting end det her, hvad de får ud af den. Så tanken er fri. Værsgo.